bane. Det er Bogensgaard Turbo. Ja, det er det også i højre bane. Det er Jakob Mortensen og René Nordby, der kører. René Mortensen med nummer 221 i venstre bane. Og René Nordby i højre bane med nummer 223. Og der gik starten. Det var lige stort set lige dårligt til begge to. Det så ud som om det er René Nordby.